Jamen hej, mit navn er Mohammed Salah Osman, og jeg er sammen med Nora, som er med også. Så hej Nora. Så hej. I dag vil vi gerne snakke om noget, der hedder stamceller. Og hvis I ikke allerede ved, hvad det er, så er jeg noget mere ved nu. Spørgsmål nummer 1. Hvordan adskiller stamceller sig fra resten af kroppens celler? Jo, stamceller kan jo køre en cellecyklus uafbrudt. Det er muligt på grund af, at stamceller danner enzymet telomerase. Telomerase kan genopbygge kromosomenterne, eller telomerane, som man kalder det, som ellers vil være blevet forkortet ved celledelingen. De kan dele sig symmetrisk og asymmetrisk. Det kan kropsceller ikke. Symmetrisk deling er hvor stamcellerne deler sig i to nye døtreceller, som man kalder det. Og døtreceller, det er to fuldstændig ens kopier af den første stamcelle. Det kommer vi til den asymmetriske deling. Den deler sig til en stamcelle og en mere differentieret celle. Og det ender så med at blive til en kropscelle. Spørgsmål nummer 2. Hvordan kan man overordnet inddele de forskellige typer af stamceller? Der findes de embryonale, voksne og inducerede stamceller. Embryonale stamceller er udifferentierede. Voksne er differentierede, og så har vi de inducerede stamceller, som vi kommer nærmere ind på senere. Stamceller bliver inddelt i totipotent, pluripotent, multipotent og unipotent. Totipotent, altså først og fremmest totipotent, det er både de embryonale og ekstraembryonale, som i en moderkage. Når man siger pluripotent, det er menneskets ca. 200 celletyper. Multipotent, det er mange forskellige celletyper, som bare findes i et bestemt organ. Unipotent kan kun dele sig til den samme stamcelle. Forklar, hvad jeg forstår ved embryonale stamceller ud fra det perspektiv, som den udstødte med sygdomsmidler. Da embryonale stamceller er udifferentierede, så kan man gå ind og følge det politiske udvikling af celler og styre deres udvikling til at komme til en betacelle eller til en immuncelle. Ved at differentiere dem til differentiere embryonale stamceller til en betacelle, kan man gå ind og hvilke problemer er der ved brugen af ES-celler til sygdomsbehandling? Det er ikke alle embryonale stamceller, som skal differentiere til betacellen eller til den celle, man gerne vil have. Og det gør, at udviklingsvægt udvikler. Det sidste spørgsmål. Forklar, hvordan inducerede pluripotente stamceller, eller som man også kan kalde det sådan meget kort, IPS, det fremstilles, og hvilke fordele og problemer der er ved disse sygdomsbehandlinger. Jo, hvad er der at sige om det? Altså jeg kan starte ud med at sige, at ved at indsætte og udtrykke bare de mest 4 væsentlige stamcellegener, så er det muligt at omprogrammere fibroblasterne til at gøre den om til pluripotente stamceller, og de såkaldte inducerede pluripotente stamceller, som jeg gerne vil vende tilbage til tidligere fra Nielsen. Så når det er, man skal indsætte de der 4 stamcellegener, så bruger man en hæmmet retroviruspartikel. Eller man bruger faktisk flere, men ja. Det betyder, at celler de også bærer nogle bestemte sekvenser, og så kan det kan også føre til konsekvenser. Fordelen det er så, at de celler, som man udtog fra de specifikke patienter, det gør, at man har omprogrammeret fibroblaster, hvor blasterne de vil gøre, at de bliver frastødt.
Ulempen er så, at de indsatte stamcellegener, de kan give anledning til udvikling. Altså. Det går lidt begge veje. Ikke? Ja, tak fordi I gad at lytte, og ja, vi er færdige. Tak fordi I gad at lytte. Hej.